Søren, vi spillede årets sidste kamp i går. Hvordan synes du, vi sluttede af? Jamen, jeg synes, vi sluttede flot af. Og det siger jeg på trods af, at vi ikke fik den der ønskede hjemmesejr. Så synes jeg, vi spiller en god kamp. Jeg synes, vi havde fortjent en smule mere måske. Vi har et par store chancer i slutningen af kampen, og føler egentlig, at vi har god kontrol på tingene mod en stærk modstander, som vi har slået Fenerbahce der tidligere på ugen med samme opstilling stort set. Med 6-1, så jeg er meget tilfreds og stolt over den præstation der. Vi er jo kommet videre, synes jeg også, i forhold til Randers-kampen, hvor der var flere ting i spillet, som fungerer i den her kamp. Så fremskridt, og det var dejligt. Du virkede også sådan lidt lettet efter kampen. Var du det? Nej, altså, der sidder stadigvæk, og der var også noget lavelse over, at inde i mig selv, der var der også mange medier har pumpet det her op med, at vi ikke har vundet på hjemmebane. Så der var stadigvæk den der, det kunne egentlig være sjovt lige at lukke munden på mange af de der folk omkring os, og særligt medierne. Men samtidig var jeg lettet, fordi at det var en præstation, jeg var stolt af. Og jeg synes, at vi igen, det her med, at vi får taget nogle ting videre fra den seneste kamp i den samme formation, som vi ikke lykkedes så godt med i Randers, hvor vi dog vinder kampen. Det synes jeg, vi fik taget det næste step i forhold til spillestil og udtryk. Hvor meget, altså, det er jo ikke første gang det her med, at vi går på banen uden at have vundet på hjemmebane, men altså nu er der bare lang tid til, at vi har muligheden igen. Altså, er det noget, der fylder i omklædningsrummet, at vi ikke har vundet på hjemmebane? Nej, altså det er det ikke, og det er det, fordi vi har brugt meget tid på det. Det her med, at vi har været i nogle, jeg kan vel godt kalde det arbejdsprocesser i forhold til bearbejde, fordi det endte jo med at være traumatiserende på en eller anden måde, at de hold, der ligger lige omkring os og der under os, dem kan vi ikke slå på hjemmebane. Så vi har fået arbejdet os godt ind i det, synes jeg, og fået skabt en forståelse af, at lige nu er holdets tilstand ikke til at dominere og kontrollere og leve op til høje forventninger med 11.000 forventningsfulde fans på hjemmebane. Der er vi nok et andet sted, og der har vi ligesom, eller jeg har forsøgt at finde ind til en anden kerne i spillet, i forhold til at finde noget lidt mere kynisme frem, og lidt mere simpelt spil, og lidt mere lidt færre knapper, som jeg siger, vi trykker på. Og det synes jeg har hjulpet os her til sidste sæson. Da vi snakkede med Niklas Moritsen efter kampen i går, han siger, at han godt ønsker, at der bare en kamp mere næste weekend, fordi der har været fremgang i de næste 2 kampe. Har du det også lidt sådan? Ja, det har jeg faktisk. Jeg synes, de skridt, vi tog fra Randerskampen til Nordsjælland-kampen, de var store. Vi har haft en god analyse i dag med drengene, og hvor vi virkelig tydeligt ser os, når vi går ind i detaljerne af kampen, at der var mange gode ting. Vi kunne have taget potentielt videre i en ny kamp, så det kunne være fedt med en enkelt kamp mere, gerne på hjemmebane, men sådan er det ikke skruet sammen. Vi er for sent ude. Hvis vi lige skruer tiden en måneds tid tilbage, da du blev cheftræner, hvordan har det været for dig at gå fra assistent til cheftræner? Jamen det har været sådan gnidningsfrit. Der har været stor og solid og god opbakning fra den resterende stab og ledelsen i klubben, så det har egentlig været sådan det har egentlig føles ret naturligt. Og så har det føles som noget, at jeg sådan var klar til. Har jeg fundet ud af, sådan blev skubbet ud i det, og så ligesom trives i det. Og det har været en god oplevelse, synes jeg. Hvilke knapper har du skruet på, efter du blev en cheftræner? Altså ikke at fortælle, hvad Alm gjorde, hvad du har gjort, men sådan, altså, hvad har du ligesom været inde og pille ved? Jamen altså, noget af det, der betyder meget for mig, det er jo, jeg er jo sådan et værdikulturmenneske, den måde, jeg er sat sammen på. Så det er jo klart, at nogle af de her ting i forhold til, hvordan vi træner sammen, hvordan vi opfører os sammen, det er noget, der har fyldt en del. Og ligesom få styr på hvordan vi sætter en hverdag sammen. Og så er det selvfølgelig noget i forhold til spillestil. Sådan rent praktisk, hvordan går vi til det i den periode, jeg har været her. Så det har været meget med kultur, og det har været meget
med, hvor skulle jeg få spillet hen, for ligesom at få det optimalt ud af den her gruppe de sidste par kampe. Så det er de 2 parametre, og det er uden at kigge tilbage på hvad der er foregået, men det er mere mig selv, jeg har repræsenteret der i det, jeg gerne vil have frem. Det er jo første gang, du er cheftræner. Hvordan har det været, som du havde regnet med? Ja, langt hen ad vejen. Altså nu har jeg har haft en periode som fodboldchef i OB. Jeg har haft en lang periode som assistenttræner også i Superligaen og så videre. Jeg har jo opbygget mig en eller anden form for rygsæk og været med på siden i mange, i mange arenaer på en eller anden måde og har egentlig følt mig klar til det. Og har ikke vidst, hvornår det skulle være. Men har egentlig været godt forberedt, har jeg fundet ud af efterfølgende. Jeg vidste ikke, at jeg var godt forberedt, men har oplevet tilstrækkeligt i forhold til, hvordan jeg godt kunne tænke mig selv at agere som cheftræner. Og det har ikke været nogen svær overgang som sådan. Hvordan tager resten af staben imod, når det lige pludselig er en assistenttræner, der bliver cheftræner? Er der noget der? Intet. Det har været meget støttende og meget opbakkende. Og så skal jeg også være tydelig i min kommunikation til dem. Men der har ikke været nogen komplikationer. Tværtimod synes jeg, der har været god energi, og der har været meget, meget støtte. Så det er ikke sådan, at forholdet, hvad skal man sige, du går fra at være assistenttræner og har været lige med nogle af de andre, hvis man kan sige det sådan. Det er ikke sådan, at forholdet så ændrer sig, når det lige pludselig er dig, der sætter retningen. Nej, altså man kan jo sige, altså beslutningskompetencen ligger hos mig nu, og jeg skal tage beslutninger, jeg skal udtage holdet og alle de der ting. Og det er også nogle folk, som har prøvet en del, dem jeg arbejder sammen med, og de ved godt, at sådan er mekanismerne, og ansvaret ligger hos mig. Og der er en forståelse for lige præcis netop de her processer, der ligger i at skulle bakke op omkring cheftræning. Så der har ikke været noget som helst mærkeligt i noget. Hvad med forholdet til spillerne, når man går fra assistent til cheftræner? Er det også bare gnidningsfrit? Ja, det synes jeg, det har været. Altså, jeg har i mit lederskab, og det er også det, jeg vil sådan praktisere fremadrettet, jeg vil holde fast i mig selv og det menneske, jeg er. Jeg er en relationel gut og en relationel træner. Så der er ikke, altså, det er igen det der med, at jeg skal jo ikke ændre mig, fordi jeg skal lige pludselig tage beslutninger. Det er vigtigt, at jeg holder fast i nogle af mine grundværdier. Og det handler om at være meget direkte og være meget ærlig. Det tror jeg på, at jeg kan komme længst med, og så over for spillerne. I virkeligheden det, de ønsker. Hvorfor man ikke spiller dem, så får man en ærlig forklaring, og ikke så mange detours rundt i alle mulige søforklaringer osv. Så jeg dyrker meget den der direktehed og ærlighed, så de ved lige præcis, hvor de har mig henne. Og det gjorde jeg egentlig også som assistent. Så der er ikke den store forskel der. Har du fået nogle tilbagemeldinger om fra spillerne, hvordan de oplevede dig som cheftræner den her måneds tid? Nej, ikke end det, jeg hører rundt i medierne og så videre, hvis man lige hører et eller andet. Så jeg føler og har en fornemmelse af, at min relation er intakt, om jeg er assistent eller chef, fordi jeg er det samme menneske. Og så er jeg har kun følt accept for det der. Det er ikke sådan, at det lige pludselig tager afstand, og nu er vi et helt andet sted i det her lederskab, og sådan ting slet ikke. Altså, jeg viser vejen, jeg står forrest, jeg tager kuglerne om nødvendigt. Så det er den måde, jeg synes, jeg skal bevise mig på over for drengene, at jeg er der. Jeg er der 100% for dem. Du har hele tiden sagt det her med, at man skulle efter den sidste kamp, før du ville begynde at snakke om du kunne se dig selv fortsætte som cheftræner her. Og den kamp, den er jo overstået nu, så hvad tænker du? Kunne du fortsætte dig at fortsætte som cheftræner? Ja, altså det har jeg jo også sådan stille og roligt ytre, hvis alt går op i en enhed og så videre, og så kunne det jo godt være en mulighed, men igen, altså det er klubben, og det er klubben, der er vigtigst, og jeg har sagt det, jeg siger det gerne igen, jeg bakker op lige meget, hvad der bliver besluttet i de her processer, fordi at OB fortjener det bedste, og lige meget hvad det er, så støtter jeg op. Men har der været snak mellem dig og Bjørn Westrom om du skulle fortsætte? Nej. Hvis nu det, at du fortsætter med at skal være cheftræner, kommer man så til at se det samme OB-hold
spillestil, hvad ved jeg, næste gang? Eller er det noget med, at når du nu har længere tid til at arbejde med det, så vil du spille på en anden måde? Eller hvad tænker du selv? Ja, det er et godt spørgsmål, faktisk. Jamen, jeg synes, der er jo sådan lidt på en eller anden måde to veje ind i det her. Der er jo noget med, at vi kæmper jo for overlevelse. Så vi skal virkelig have skrabet nogle point på kontoen, gerne hurtigst muligt. Og så er der en anden del, det er, hvor er det, vi gerne vil hen? Hvor er OB om 5 år? Jeg er jo også af den overbevisning, at man skulle gerne arbejde lidt med begge ting. Også i forhold til de spillere, vi har lige nu, og hvordan ser trupsammensætningen ud i løbet af de næste år? Hvad er det for et system og information, vi gerne vil arbejde hen imod? Så der skal være noget kortsigtet, hvor vi virkelig fyrer den af fra starten af næste sæson. Og så samtidig ser jeg gerne, at vi hele tiden har fremtiden med i vores overvejelser i forhold til, jamen hvad er det for en identitet OB skal have, hvad er det for en type fodbold, vi gerne vil spille osv., så vi også i den proces kan begynde at rekruttere spillere ind, som i højere grad matcher den strategi og den spillestil, som vi vil praktisere. Hvis nu det ikke er dig, der skal være cheftræner her, så har du stadigvæk 6 måneder tilbage af din kontrakt som assistenttræner. Tænker du så bare, at bliver det et problem at gå tilbage og være cheftræner, hvis det er det, der skal ske? På ingen måde. Altså jeg ved ikke, om jeg kan huske nogle eksempler på, at det har været et problem for nogle mennesker. Altså, men jeg er ikke... Jeg er slet ikke sådan der. Jeg er meget bevidst omkring de aftaler, jeg laver. Jeg har lavet en aftale nu som cheftræner, som gælder indtil 31.12. Og så træder min assistentaftale rent kontraktmæssigt i kraft igen. Og det er det, jeg hele tiden vil indstillet på. Og så kan det være, at situationen ændrer sig i den ene eller den anden retning. Og så vil jeg forholde mig til det på det tidspunkt. Men igen, for klubben, for byen, for altid. Kan du... Hvis du nu kommer tilbage og skal være assistenttræner igen, kan du så se dig selv fortsætte som assistenttræner i længere tid end til sommer, eller har du fået så meget blod på tanden nu som cheftræner, at så skal du prøve noget andet at være cheftræner? Det er virkelig et godt spørgsmål også. Der kan jeg ikke svare på endnu. Altså, jeg er nødt til at mærke det. Jeg er nødt til at mærke, hvordan det er. Det kan være, at der kommer en ny cheftræner. Det er bare helt outstanding og helt fantastisk. Så kan man jo sagtens tænke ind i noget længerevarende. Men kan det også være, at det giver en anden følelse. Men det er sådan noget gidsninger og gætterier og sådan nogle ting. Altså, så længe jeg er her, så vil jeg kæmpe for klubben. Lige meget hvad. Jeg har ikke mere at spørge om. Tak. Selv tak.